Mine damer og herrer, tag godt imod den magiske, den mystiske, skyggekrigeren og en all-around good guy, Rune Klan. Det er fedt, hvis jeg var derinde, hva? God aften, det er fedt! I er søde nok, men I kan ikke se en skid, vel? Folk, vi laver sgu lige større. Prøv at se her. Vi har sådan nogle store nu her, yes. Og den her op. Så, hvad er det der? Så tager vi så. Den skal være vores bold. Det bliver den her. Fodbold lægger vi her. Så tager vi den her igen her. Så laver vi den her. Sådan her. Så tager vi blyant. Sådan der. Så svind, og så forsvinder den herfra. Og kommer derovre. Så tager vi den herfra, yes. Så tager vi den her. Så laver vi den her. Tryllestav. Det er nogle pladser. Så forsvinder den herfra og kommer herover. Så det vi gør nu. Det er kæft, det var sejlet af det der. Vi kan kun sådan 9 ud af 10 gange. Nå, tag bolden her, lægger den under her. Nu. Nå, nu vil den forsvinde herfra. Åh, for helvede. Åh, det gjorde Nasser Carter. Nå, vil den forsvinde herfra og kom derover? Den er nu forsvundet herfra, og nu den herover. Jeg tænker lige. Intet. Alt. Kommer desværre tilbage igen. Det er selvfølgelig noget pis. Jeg ved godt. Tryllestav, værsgo. Det I venter på, det er ægget blevet tryllet frem. Det er det, der er gul. Ægget! Prøv, jeg har noget til musik, hvor jeg låner jeres anlæg. Og han siger, vi har ikke noget anlæg. Okay, jeg redder den her. Jeg har taget min Walkman med, for det var den, jeg havde. Kan I huske dem her? Og jeg kan lige prøve at vise jer, hvad jeg lavede til eksamen, okay? Og det ser nogen sådan her ud. Skal jeg bare starte? Kort lægger vi over den første mønt. Nummer 2, det vil sige ruden 9, lægger vi herover og klør 7 lægger vi derover. Så gør vi sådan her. Og så sker der ikke en skid. Men, hvis man gør sådan her.
dui, så ryger den første. Ikke også? Og så siger man, dui, så ryger den anden. Det bliver bedre, bare roligt. Så kan man gøre sådan her. Kan man gøre sådan her. Tag dem der, og så kan man sige der, og så kan man gøre sådan her. Kommer han tilbage. Nu laver vi en lidt anderledes, når vi laver. I stedet for, at mønterne kommer til at gå derned, som de gjorde før, så kommer vi til at lave lidt anderledes, de kommer til at gå derop i stedet for. Prøv at se den først her. Det var mig, jeg sagde det. Forsvinder den derfra, og kommer derovre. Den anden er allerede forsvundet. Men den sidste, så er de alle sammen kommet... Nej. Gør vi den her. Så kommer I tilbage.